Så var der lige sat op på begge sider, så man kunne se langs med så var det ryglæn midt i, så sagde man det med ryggen til hinanden. Det var fælles for alle tre barakker, også hyrderne der. Så det var lidt uhomt. Toiletpapir, det fandtes ikke. Så jeg ved ikke, hvordan vi opdagede. Men det havde man altså ikke, så det må man undvære. Om vores liv i lejren, ja, det var ikke fordi vi arbejdede ret meget, men indimellem lavede vi jo lidt. Hvis man skulle arbejde, så mødte man klokken 7 om morgenen, og så skulle man være færdig og have spist sin morgenmad. Så gik man ud af porten 5:05 ud til det arbejde, man nu skulle udføre. Det arbejde, vi udførte, det var for hovedsageligt noget småtteri, som vi bare barakplader. Vi hentede dem et langt stykke ud af bjerget til. Og så var den 8 mand, var der om at bære sådan en barakplade. Og det foregik jo meget langsomt. Immer langsomt, det var vores motto. Og som vi sagt, det træeri, det skal ikke bygges op ved os. Så det var langsomt tempo. Og så var der nogen, der bar mursten. Det var også et latterligt foretagende. De bar 4 mursten i en snor, 2 i hver ende, så hang den over skulderen. Og der gik man jo også lige så langsomt. Men mange andre dage, så lavede vi ikke noget, gik vi hjemme i lejren. Det var jo en trist tilværelse, kan man sige. Men mange blev også syge efterhånden. De begyndte at få de dysenteri og andre mavesygdomme. Og nogen fik ansigtsrosen, som de blev helt røde og hævet i hele ansigtet. Og andre fik flegmona. Det var også noget, man aldrig har set før. Jamen, det var det ene ben, det blev dobbelt så tykt som det andet. Helt op fra lort. Så var der 2 mænd, som jeg gerne vil særligt kan huske dernede fra. Den ene, det var Julesgaard Larsen. Han var sådan humørsprederen. Og han fandt ud af, at vi skulle have lavet en slagsang. Og det var ikke let at skrive sang dernede, for man havde jo ikke noget at skrive på. Jeg ved ikke, hvad han selv havde noget, han kunne skrive det, men i hvert fald, han digtede et vers hver dag. Og så skulle vi lære det udenad. Og det var jo den her. Først snuppede de os selv, så snuppede de os vores fedt. Måske de snupper mere fra os lidt efter lidt. Men en ting kan de ikke snuppe fra os, før vi dør, og det er vores gode danske politihumør. Og så kom det omtalt, det der omkvæd med og mytsen affundet op til røre og til klap, for der skal ikke være noget brok i vores blok. Den sang vi så mange gange den dag. Og så næste dag, så var der så lavet et nyt indtag. Vi havde 8 vers, og den kunne vi jo uden af, for de blev sunget hver dag. Og det er i øvrigt blevet sunget hver gang i alle årene siden, at Buchenwald-sangen, når vi har været på fester, møder, udflugter, rejser. De er i hvert fald en gang om året de senere år. Og så han var sådan på mange måder sådan en rigtig humørspreder, der kunne holde mod lidt op på os. Så skete der også noget andet. Det er den anden, jeg mindes. Der var jo mange, der kom på hospitalet. Men der begyndte jo også at dø nogen. De fleste af dem, der døde i Tyskland, det var jo i Buchenwald, det foregik. De blev jo syge og døde. Og så synes man, at der skulle være, man må jo mindes dem på en eller anden måde. Hvordan gør man det i en lejr, hvor man ikke har? Man har jo hverken en bibel eller en salmebog eller noget, tror vi. Men det viste sig, at der var en mand, det var Åge Nielsen fra anden afdeling. Han havde den vane, at han altid gik med en salmebog i lommen. Og det havde han altså også, da han blev betaget os ind til Tyskland. Og den havde han fået med, lykkedes ham at få den med og beholde den i lommen. Så, og han var en mand, der havde ord i sin magt, for han var
meget vant til at komme i kirken, i sin sognkirke derhjemme og aktiv inden for menighedsarbejde. Så vidste han jo fra sin afdeling inde i registraturen, der kendte han en anden mand, som også hed Åge Nielsen. Det var til Store Åge, Lille Åge. Og så en Poul Møller, som ham var senere folketingsmand for Kristi Folkeparti og hjemme i en periode. Og så var der nogle af de forskellige andre, som så kendte han politikommissæren for Rødovre, Rasmus Jensen Molested. Han var formand for noget, der hed Kristelig Politiforening, som fandtes dengang. Det vidste han også. Og så var der jo ligesom en grundstamme der. Og så var vi jo nogle stykker, som var vant til at komme i kirken, gennem KFM og Spejder og FDF og hvad vi ellers havde haft berøring med, men som naturligt sluttede om dem. Og det var der jo så mange andre gjorde. Det var, man synes, at nu skulle der holdes en lille mindehøjtidelighed over de kollegaer, som nu var afgået ved døden. Så det blev så tradition, det gjorde man. Og så var der var en kollega fra Bornholm, Gorlås Hansen hed han. Han havde en pragtfuld sangstemme, det var som en hel operasanger. Og han kunne synge solo. Den store mester kommer. Når han stemte i med sin kraftige stemme, udover det ude i det fri luft, det lød jo langt omkring i lejren, i alt elendigheden. Så var det så højtidigt, så ja, det var næsten ikke så holde ud, højtidigt var det. Men i hvert fald, det gennemførte de. Jeg fik en lille ekstra tur sammen. Vi var 500 mand, der blev udsat fra Buchenwald sidst i oktober og til den i november. Vi skulle 2 uger til noget, der hedder Tauka ved Leipzig på udkommando. Vi skulle bygge en jernbanedæmning der. Og vi var som sagt 500 mand, der var udtaget til det, og vi fik en kvindelejr, og vi skulle bygge en jernbanedæmning ved en af de store industrivirksomheder dernede. På den måde, vi skulle køre grus og sten på tipvogne op på sådan en forhøjning der, som vi skulle køre hen og fylde på et andet sted, hvor der var for lavt, der skulle fyldes op. Og det foregik med, at vi delte i 2 hold, 250 mand i hvert hold, og 12 timers arbejde fra 6 til 18, og fra 18 til 6. Og vi må ikke blive syge. Så der var en havmand, som jeg er ikke klar over, han hørte til SS. Det kan godt være, Værnemagten. Han var sådan en hyggelig fyr. Han sagde meget flink til, men han sagde, at der var altså ikke noget, vi skulle ikke med at syge, for der var ikke noget, der hed sygdom. 39 i feber, det er ingen sygdom, sagde han. For her i Tyskland har vi alle feber. Nå ja. Det var jo ikke så slemt, som det lød til, når vi havde natarbejde især, for der var mange afbrydelser, for der var næsten altid luftalarm et par gange i løbet af natten, hvor vi måtte i beskyttelsesrum. Og vi skulle også have lidt at spise i løbet af natten. Så alt i alt, så var det ikke så slemt. Nå, så skulle vi bare hjem og sove. Vi havde jo gerne bestilt at sove, og så gå på arbejde. Ja, de 14 dage fik jo hurtigt ende, skal man sige. Vi spiste i en kvindelejr, og det var kvindelige SS'er, der blev vokset dem. Og de var aldeles ikke blidere, end de mandlige var overfor kvinderne der. Der var en dansk kvinde imellem. Jeg har ikke senere truffet hende, og ved ikke, hvor det er talt med en enkelt gang. Men det var ikke meget, det var det madudlevering. Og jeg mener, hun hed Esther Møller, jeg er ikke sikker, men hun var i hvert fald i lejren der.
så var han, fortalte han også, denne Hauptmann, der bedstefar, kaldte vi ham, at han holdt en dundrende tale en gang med, eller meget rørende tale. Vi skulle hjem til ham. Vi skulle hjem til, og nu er vi færdige her, så skulle vi tilbage til Buchenwald, og så skulle vi hjem til Danmark. Så når det bliver jul, så kan I gå i på gaden hjemme i København. Så. Da vi var færdige, så rejste vi jo tilbage til Buchenwald, og han rejste med os, og så forsvandt han ud af vores liv. Og vi kom jo altså ikke hjem til jul alligevel. Men et eller andet har der jo været om det der med at komme hjem. For vi var så tilbage i lejren der og så del i de forskellige. Og der mindes jeg især en i de her vagtfolk, der gik der. Jamen, det var et hold barakbærere der gik, og så mødte de ham, og så, nej, de mødte nogle forskellige, og så sagde de, nu kommer der flere af de her, så sagde de nogle mindre pæne ord om de her SS-folk og bevogtningsfolk. Så strøg der en mand op på siden af ham og sagde på dansk, altså en af bevogtningsmandskabet, han sagde på dansk, I skal passe på, hvad I siger, for der er nogen, der forstår dansk. Ja, vi er 3, der forstår der taler dansk her i lejren. Så det gør ikke noget med mig, så, men det advarer jeg imod de andre 2. I alt så den ene. Og det var jo ret for det at vide. Det viste sig, at det var Gård Petersen fra Højre. Jeg ved ikke, hvordan han var absolut ikke typen på en SS korsetlejr bevogter. Men det er jo heller ikke sikkert, at han var. De var jo den ene af dem. Vi har talt med en af de andre en dag, og han arbejdede på selve flyvemaskinfabrikken der. Men altså, han var heller ikke blevet bevogtning, ham Gård Petersen fra Højre. Han var nærmest arbejdsleder for sådan en mindre gruppe, hvis der havde opgaver udenfor. Og hans arbejde, den bestod i sådan et oprydning der omkring udenfor. Blandt andet oprydning ved jernbanestationen. Og der lå nogle brokker, som skulle til side. Og det, der var vi 2 mand, der kom til at arbejde for ham, da vi kom hjem til Buchenwald igen. Og det var da en god arbejdsgiver. Jeg kan huske, at ude i skoven, der var bygget en lille hytte. Der sad 2 mand der ude i bøgeskoven, der lige uden for lejren. De gik derned, og der sad de og i den der skur. Det lignede så lidt, de selv havde bygget, men det var så stort, de kunne være derinde, og vi kunne være et par gæster også, og se på nogle skamler, de havde lavet. Og de havde godt med fyr på en lille ovn. Så der gik vi direkte ind om morgenen, og den ene, det var en tjekkisk ingeniør, og den anden, han var polak, jeg ved ikke, hvad han var ellers. Men det var sådan et par middelaldrende mænd begge 2. Og det var meget hyggeligt. Selvom ikke vi rigtig kunne snakke med dem, så kunne vi godt kommunikere alligevel. Så var der en morgen, der var der pludselig nogen, der skulle hjem. Så gik der rygter hjem, om vi skulle hjem. Jeg husker ikke dato, men det var der sidst i november, må det have været. En morgen, så klokken 7, da vi, når man sådan marcherer på arbejde ud af porten fra lejren, så foregik det 5 og 5. Så var det bare med at holde retningen. Vi skulle jo tælle sig alle sammen, fynd. Det var det altid. Men en morgen, der var så nogen, og det viste sig så, det var vores ledere, politicheferne, og i dem, der var nået en vis grad, der var jo både politimestre og alt muligt. Der var jo mange stationsledere og mange politikommissærer, som de var dengang, ikke? Men
De kom hjem, det vil sige, de kom ikke hjem, de kom til Frøslevlejren. Men der var jo en dansk bil og hentede dem, og så var der nogle enkelte syge, og også andre, der kom med. Hvordan de kom hjem det ved jeg ikke. Der var et par kollegaer, som var særlig uset til at komme hjem, om de havde gjort sig særlig bemærket, eller var fejlagtigt kommet med, fordi de var tyskervenlige i forvejen. Det var jo sådan noget tilfælde i hvert fald for den ene af dem. Men de kom også med, og så var der nogle af de syge, der lå på infirmeri, som var tjenige til at komme med. Så der var en busfuld, der kom afsted. Og der kan jeg godt huske, vi kom der om morgenen tidligt og marcherede ud. Så holdt bussen udenfor. Og det var godt nok et hårdt kost at se, at der kom hjem. De der ledere af politikommet, de var jo efterhånden blevet, nogen var blevet arbejdsledere, og en bestemt, han var blevet capo, som det hed. Det var den øverste inden for sådan et område, og at få særlige armvind, de var dyr som en slags overfanger. Det var de blevet ved. Så en tredje, han havde sagt, at når I skal hjem, så skal I ikke komme hjem som forvildet, så skal jeg føre jer hjem gennem Tyskland. Det har han fortalt. Det har han talt med lejerchefen om. Så, men det glemte han, for han var med dem, der skulle hjem også. Ja, det var lidt hårdt at se dem rejse og så selv blive tilbage. Jeg kan huske, jeg så, fordi jeg nu havde den lille kommand, så stod jeg pludselig alene uden for lejrsporten. Selvfølgelig kunne jeg ikke regne min vej, for kom man for tilstrækkeligt langt ud i skoven der på Edelbjerg der, så var der jo ekstra vagt med hunde og pisår, så det kunne ikke, det var håbløst at begynde på det, hvor skulle jeg så hen. Men jeg kan da huske, det berørte mig dybt, dengang de skulle køre. Jeg var ikke i stand til at vende på velfærden mere. Jeg vendte ryggen til at gik, og der græd jeg lidt den morgen. Det var før den eneste gang, jeg gjorde det på hele opholdet dernede. Men det var ligesom, at nu var alt håb derude, når det kun var dem, der skulle hjem. Vi andre, vi skulle så åbenbart blive der til lejren sluttede, altså til krigen sluttede. Hvad gjorde jeg? Jo, jeg gik en tur ude i skoven, i Bøgeskoven der, og faldt til ro over det, der var sket. Og så gik jeg så ind til de to gamle dernede i skuret, og de var jo også godt klar over, hvad der var foregået. Lidt senere kom min makker til, og der sad vi så ned og betrøstede lidt af dem, og kom til hægterne igen, indtil vores vagtmand, og det var jo vagtleder, og det var jo Grøger Petersen fra Højre. Han kom og sagde, nu må I hellere komme ud og lade som om I bestiller noget. Og det gjorde vi så. Så gik vi hen og flyttede nogle af de brokker, der lå ved jernbanen. Og ja, det var jo også noget arbejde, som det blev jo aldrig færdigt. Han kontrollerede ikke, hvad vi lavede. Vi flyttede lidt rundt på de brokker, samlede dem i de bunker. Og tiden gik, og jeg kan godt fortælle for mere fra Pukken, hvad skal jeg sige? Jo, den der jødebarak, som vi kaldte den, der lå midt imellem os, vi var jo i en elendig forfatning. Mange af de, der var syge der og lå og døde inde i deres krøjer, dem lå de ligge en dags tid, for så kunne de få deres madration. Det var noget elendig suppe, men det var der mad i hvert fald. Og men på en gang imellem, så skulle der ligesom ryddes op der. Og det skete jo en dag, som vi var vidne til, hvad der skete. Fordi vi blev nok, alle der var ude, skulle gå ind i barakkerne, i vores barakker og lukke døren. Der kom nemlig en lastvogn derned, og vi måtte ikke se, hvad der foregik. Men vi kunne jo kigge ud af, den var jo ikke så tæt, den dør. Så nogen kunne jo så skifte og kigge ud og se, hvad der foregik. Og det var altså dem, der lå døde i barakkerne. De blev båret ud og midt op på den her lastvogn.
Og dem, der stod der, de sagde, ja, der var altså nogen, der ikke var helt døde, men omtrent døde. De kom med, da der nu var bilforbindelse til krematoriet alligevel. Så det var egentlig bare et barsk at være på, opholde sig på mange måder, den Buchenwald. Jeg vil fortælle lidt om lejrkommandanten. Han hed Kok, og hans kone hed Ilse Kok. Hun havde den hobby, at hun samlede på menneskehud. Da det kom i gaskammer, hvis der var flotte tatoveringer, så fik hun dem og lavede glas og lavede lampeskærme af den. Det stod der meget om i de danske aviser efter krigen, og det var rigtigt. Og ellers så havde vi jo, vores dag gik jo med at stå tidligt op om morgenen, og enten vi skulle på arbejde eller ej, så skulle vi jo altid stå til appel om aftenen. Det skulle tælles, det kunne godt stå hver timevis. Vi stod der på bjergsiden der hen i efteråret, oktober, november, som det blev december, inden vi kom derfra på bjergskråningen der. Det var barsk at stå der i det tynde tøj. Vi stod i halvfrøs hver aften, for hvis ikke antallet skulle stemme, og hvis ikke det gjorde det, så skulle det stemmes om, og så måtte vi stå så meget længere. Der skete ikke noget før klokken blev 18. Så blev der sagt, Rasmussen så fort om Thor, det vil sige, han skulle til møde i porten. Det var altså ikke mig, det drejede sig om. Det var en lidt mærkelig mand, en der hed Rasmussen, en midaldrende mand. Han var i lejren, og han kom en gang imellem ned i pænt civilt tøj og snakkede med os, især i starten, de var der. Han fortalte, at vi tror ikke rigtig på alle hans historier, men han fortalte altså noget om, at han var i Tyskland, da krigen brød ud, og han blev sat i korsetlejr. Men det vil sige, at han var i Buchenwald, han boede der, men han var æreshæftling. Fangerne i korsetlejr, de var hæftlinge. Så han var æreshæftling, og han spiste sammen med SS-personale. Og om han boede så i en af vilderne udenfor, eller han boede inde i lejren, det fandt vi aldrig ud af. Men i hvert fald, så gik han da meget frit omkring og led ingen nød dernede. Men han kom jo sådan, vi havde jo ikke rigtig tillid til ham, men han kom jo en gang imellem og hils på os. Så han skulle jo til porten og sige farvel til os, når nu vi skulle rejse. Så tænkte jeg, så er det jo sikkert rigtigt nok alligevel. Og så gik der heller ikke mange øjeblikke, så da han var ankommet, så blev der sagt, de daniske politisten så fort antreden. Og det er jo så med at træde an 5 og 5 og komme ud af lemmen. Og da vi så kom ud, så vi jo lange rækker af soldater med gevær. Og så tænkte vi, ja, det tyder ikke på, at vi skal løslades. Men vi lader så mærke til noget helt andet, at det var ikke SS-soldater, det var den tyske værnemærke, der kom og hentede os. Og det var jo noget ganske andet end SS-korpset. Det var jo normale mennesker, der var indkaldt til militær og så videre, og som soldater i anledning af krigen, og de var så normale, som tyskerne kan være på det tidspunkt. Men vi gik i, så de stod spalier dernede hen til jernbanestationen, hvor der holdt en lang række tog, og vi kom jo så op på den sædvanlige antal 50 mand i hver kreaturen. Men det kendte vi jo før, men det var jo ikke så lang tur. Vi var slet på, hvor vi skulle hen. Og det kører så, ja, vi kører vel mest af natten, så da morgenstunden kom vi til en station, som lå ude på åben mark. Og det var jo så Mühlberg-lejren, vi kom til. Det var en stor hovedlejr, krigsfangelejr. Men
stationen lå et lille stykke derfra. Vi samledes i skovbrynene, der er lige i nærheden, og der kunne vi så sidde og spise, hvad vi havde at spise i, hvis vi havde noget der, og så gik vi resten af vejen hen til Mühlberg. Da vi kom til, så blev vores tillidsmand kaldt til lejrchefen, og ham vi sådan betragtede som tillidsmand, han blev så sendt op, og kom tilbage med den besked, at vi var da velkommen til lejren, men altså, Tyskland var i nød, og den nød, den må vi så dele med dem. De kunne tilbyde os et sted at bo, i den tid, vi skulle være der. Det var jo sådan en overgang, derfra skulle vi ud i arbejdskommandoer. Men vi skulle i hvert fald holde jul der. Det var søndag den 17. december, vi rejste fra Buchenwald, så det var altså den 18. december, at vi ankom dertil. Vi kunne få et sted at bo, men de her intet at give os. Vi kunne også godt få en portion suppe om dagen og lidt brød, men de har ikke noget spisebestik, det havde vi heldigvis med selv, men de har heller ikke nogen tallerkener, vi kunne spise af. Så vi måtte jo over til amerikanernes. Det var nemlig mest amerikanere og englænder og russere og flyvere. Det var mest dem, der var havnet der i den her krigsfanger, og de havde jo godt med konserves, der var jo mange dåser der, så det var med at redde sig sådan en dåse, så vi havde lidt at spise det her ærtesuppe af, og hvad vi nu fik. Sådan en halv liter suppe om dagen og et par kilo rugbrød, det var, hvad vi fik af mad. Så det var jo ikke meget. Men vi skulle jo tilbringe jul der, og vi talte før om Åge Nielsen, der havde en salmebog. Jo, men vi andre fik også en. Jeg fik blandt andet en, og det må have foregået der. Vi fik dem igennem Røde Kors. For jeg har skrevet, der var stemt foran i salmebogen, der var der stemt Geprüfs, og så Stalag 4G, Mühlberg. Og så havde jeg nedenunder, der jeg så skrevet mit navn. Og krigsfanger nummer 309.091. Så den havde jeg jo med hjem dernede fra. Det var meget tæt på jul, og der var som sagt, ja, vi har intet at tilbyde jer. Nej, det havde de ikke, men de her der en barakker, vi kunne bo i, tomme barakker, dem havde de nok af. Men der var intet i dem. Der var hverken el eller varmeforsyninger på nogen måde. Der var ikke engang køjer, der var det bare kul. Der kunne vi lægge os. Det var meget heldigt. Jeg havde lige fået det hjemmefra i en pakke, som Esther havde sendt, en pakke, som min svigerinde, Nina, hun havde lavet sådan et tæppe. Det var sådan noget kludetæppe-agtigt noget, men dejligt varmt. Og sådan et havde jeg nået at få indrejst fra Buchenwald og have med dertil. Så det fik jeg stor glæde af, at jeg kunne ligge på det nede på gulvet. Vi fik nogle få madrasser, men det var ikke sådan, at der kunne blive en til hver mand. Vi må lægge dem sådan på langs, altså på adresserne, vi må lægge dem på tværs, rettere sagt, og bruge den til hovedpude, så flere kunne bruge den samme adresse, ikke? Sådan rundt langs yderkanterne. Og så lige sådan en midt på, vi lå 4 rækker med benene imod hinanden. Og midterrækken, de lå altså med hovederne imod hinanden, og så yderrækkerne med hovedet, så ydervæggene. Men der var jo hundekoldt, for det var cirka 16 grader frost hver dag, mens vi var der. Så det var jo en barsk historie. Toilet om natten, det måtte vi ikke, for vi måtte ikke komme uden for barakken, for så bliver der skudt efter os af vagtårnene. Men der var ikke toiletforhold inde i barakken overhovedet. Men ude på trappen, der måtte vi altså gå ud, lige uden for den åbne dør. Der må vi så besøge i en tønde derude.
Morgenvasken, ja. Hvis der var nogen, der havde modtaget det, så foregik det i friluft. Men det foregik med en vandvogn, der blev kørt ud i lejren. Og så kunne vi gå hen og lukke hanen op og stå og vaske os med den. Jeg prøvede det en gang gå ud med bare overkrop i 16 graders kulde der, og sagde, at det var en hurtig afvaskning. Jeg sagde også, det gør jeg ikke mere, men det skal ikke vaskes mere, mens jeg bor her. Og det var en bras tur. Men vi nærmer os juledagene, og der var det jo så, at vi havde jo udført salmebøger, og Åge Nielsen havde jo forberedt, hvordan det skulle være i julen. Og der må kunne holdes vores julegudstjenester der. Der var en tom barak, og det blev arrangeret sådan, at der ville han holde julegudstjeneste af de to Åge Nielsener. Og det gjorde han så, og der samledes vi til julegudstjeneste 2 gange, af 2 hold, 800 mand ad gangen. Og det var jo meget bevægende under de forhold. Der var mange våde øjne, da man startede med det kimer nu til julefest. Det var ligesom, at det var med næsten for mig dernede under de forhold og skulle synge julesalmer, men altså, det gjorde vi, og det gjorde de 2 gange. Juledag. Jeg kom til at arbejde i en kælder dernede. Først var jeg lidt ved en drejebænk, men det var ikke rigtig nogen succes. Så kom jeg ned i en kælder. Det var sådan en gammel kælder med munkesten, som det hed, med en underfabrik der, med søjler, murede rødstenssøjler og hvælveloft. Og de fuger der, de skulle fuse op. Og det blev jeg så taget til. Jeg var sammen med en kollega, der hed Valdemar Seier. Vi gik dernede og hyggede os. Der spurgte, der var nogen mure imellem. Det var der ikke. Der var en, men han ville ikke give sig til kende, så han sagde, han var landmand. Men han fik fiduserne af. Min opgave, det var at fuge de der søjler, rødstenssøjler, som stod midt i huset på alle 4 sider. Det skulle laves. Og han kom mange gange ned, ham der Assan, manden, det var jo chefen, han var født i Polen, men han var altså kommet til Tyskland og faldet i noget der for mange år siden, for han var jo chef for fabrikken der, og meget ivrig, anset at vi kan også køre på os en gang imellem. Men ikke en gang imellem, så kom han, og en gang han havde gæst med, så han og roste mig, fordi han sagde, det er godt arbejde, jeg lavede, det var pænt arbejde, men det gik ikke så langt, så hurtigt. Og også, vi havde samtidig et årsskifte. Han sagde, en gang imellem, så sagde han, I der kælder alt færdig. Så sagde jeg, nej. Så sagde jeg, wenn der Krieg ist vorbei, dann ist der Keller færdig. Ja, I dauert lidt så længe, sagde han. Nej, hoffentlich nicht, sagde jeg. Og så var den samtale slut. Den blev jo aldrig færdig, kælderen, men altså. Og en anden gang, han syntes, at vi skulle arbejde hurtigt, og der var så at man sagde, at han var god til at tale tysk. Han gav ham råd for huset og sagde, at vi er danske politifolk, vi vil godt arbejde, som er uberettiget, og sagde til hernede, sagde han, vi vil godt arbejde, når vi er her alligevel, men vi skal nok selv bestemme tempoet, sagde han. Så kom en af hans unge lærlinge dernede og skulle have fri, for han skulle til Hitlerjubelmøde. Så sagde ja, det tager jo også sin tid, ja, det måtte han jo indrømme. Ja. Men alt i alt, der havde vi det meget godt. Der lå en
smedje, som også hører til. Der gik en gammel russer derovre, som har været at bo i Tyskland i mange år, en smed. Og så var der en mere fra Jarlsbolak. De er i deres medie, de her jo opdaget radio, så de kunne tage England og få nyhederne derfra, fra London. Så der læste vi over en gang mellem nogle af os, så læste vi derovre og hørte BBC fra London, når nyhedsudsendelsen kom. Det var jo i middagspausen. Men efterhånden, så vi fik sendt en mand, vores senere formand, dengang var han jo ung studier og god til tysk og så videre, så vi må gøre noget med de her Røde Korspakker, som ikke vi fik. Så vi sendte ham til, fandt ud af, at det var en fordelingscentral, der hed Oshas. Og der måtte han som en mand, så blev han sendt dertil, og skulle sørge for, at de kom ud på alle arbejdsstederne. Og det hjalp på det, så kom der gang i det. Og han blev der resten af tiden og var fordelingsmand der. Så kom vi jo, pludselig, så havde vi jo mad igen, og så gik det jo faktisk godt. Så kom der en dag ind i februar måned, tror jeg det var. Der blev Leipzig bombarderet, og vi var cirka 400 mand, godt og vel, spredt over hele byen. Det var ved middagstid. Der kom der amerikansk bombardement af Leipzig, og det var stod på et godt stykke tid. Det blev simpelthen bombet sønder og sammen flere gader, og jernbanestation, hovedbanen, det der, og det var en ruinhob. Og da der så blev blæst af, så vi ville jo gå hjem, så kom chefen og Astan, vi skulle arbejde igen, men der var der jo selv hans tyske med på det, og de sagde ikke sagde, om vi går hjem. Nå ja, det måtte han altså bøje sig for. Og vores vagtmand, han kom også ud og skulle hente os, og han var jo meget urolig for, hvordan det stod til med hans hjem og hans kone. Så vi gå der hjem, og vi sagde til ham, vi skal nok finde tilbage selv. Og så han skyndte sig så hjem, det ville han gerne. Han skulle bare fylde os til Sporene. Han kørte jo ikke alligevel, så skulle han have fyldt os helt derude. Det var jo langvejt helt ude i kanten af byen, så vi gik jo hele eftermiddagen der. Og det var jo sørgeligt syn at se. Der var helt gader, der brændte, og mennesker og heste og andre dyr lå døde på gaden, og hele gader brændte. Og vi gik hjem. Jeg var Møjstorff og noget hen sidst på eftermiddagen hjem. Og vi var jo spændt på, hvor mange der nåede hjem. Og det viste sig, at alle de godt 400 mand, som var der, de nåede hjem alle sammen i gode behold. Så det var ligesom, der var blevet holdt hånd over danskerne der. Selvom vi var spredt over det hele. Ja, så gik der jo et par dage, hvor der ikke rigtig skete noget. Men vi skulle jo så i gang igen. Og jeg er nogle enkelte, der kom ud på gaderne og rydde op. Det var jo ikke så meget mange, det var mest russere, der gik der. Men mange af os, og det kom blandt andet jeg også, vi kom på kirkegården. For der var dræbt ca. 2.000 mennesker med bombardement, og de skulle begraves.
Og det var i tilslutning til Sydfriedhof, den store kirkegård i udkanten af Leipzig, og ud af den vej, hvor vi boede. Og det var så et stykke mark, der blev lagt til kirkegården. Det blev begravet på et særligt stykke jord, der blev lagt til. Og der skulle jo så stå ovenover et æreshjem for dem, der var faldet under terrorangrebet den og den dato. Så der gik vi, og det var sådan hen i efterhånden i marts måned. Og det begyndte at blive forår dernede. Dejligt vejr, så det var en ganske god arbejdsplads. Nogen skulle have gravet en grav om det andet, og det andre, de kunne gå og fylde, og jeg gik mest for at fylde på, og sådan der. Men ja, altså, det var sådan en kister, der kom ud med 12 på en vogn, sådan stille i 2 dage oven på hinanden. Og det var sådan krydsfinerkister, de kom i. Og de var ikke lige holdbare alle sammen, de skilte lidt af, nogle af dem. Det skulle jeg så grave så mange grave, så der var klar, så de kister, når de kom. Der skete jo forskellige ting. Der var blandt andet en gang, så var Tejlaksen begravet en hollænder, og han skulle altså op igen. Og det var kun rigstyskere, der måtte ligge der. Og det gjorde de jo så. Der fandt de jo et par redskaber nede, som kollegaerne, der havde gravet der, de havde sagt, der skal have lejlighed til at grave sig op igen. Så de her hårdt processer smidt ned, de havde jo ikke regnet med, at der blev lukket op igen der. Så det var der lidt ballade med, men i hvert fald, det var jo en god arbejdsplads. Vi havde det jo ret frit, ja, vi havde der en vagtmand derude, en af dem fra lejren, det var fra sådan en sky og kugle mange gange. De var sådan lidt, den ene ham kaldte vi Sak, han var sådan lidt småskør. Han sagde det der sak, gokker, sagde han, hvis han så os. Det er ikke været besøg, men det var, vi kaldte ham aldrig en sak. Hvis vi gik på gaden, og han kom kørende i en sporvogn, så stak han hovedet ud af sporvognen og råbte der efter os. Sak, sokker, gokker. Han vidste forhåbentlig selv, hvad det betød. Han havde faktisk en lille episode med ham i det der kirkegårdsgravning. Det var en lørdag, der i solskinsvejr. Vi var 2 mand, der skulle lave den der grav færdig. Der var jeg med at grave. Og vi var kommet så langt ned, så vi var omtrent færdige. Så nu giver vi ikke mere. Det er lørdag, det må være fri. Det må være fyraften nu. Så vi stod op. Og så kom han jo og brokkede sig, at vi skulle arbejde. Så siger vi til ham, jamen, det er lørdag, vi giver ikke mere. Jamen, vi skulle arbejde. Ej, så var han ladegreb på sit gevær. Nå ja, så måtte vi jo hoppe ned i graven igen. Og så graver vi jo også langsomt og smiler til ham, hver gang vi smider en skrevet jord op. Men vi bliver så gode venner igen. Så må vi jo grave det til, indtil det bliver rigtig fyraften. Der skete jo også, at vi var luftalarmer, og vi måtte i et beskyttelsesrum. Og der var 2 beskyttelsesrum. En, det var langt ned i jorden, og det andet, det var op efter. Nede i jorden, det var et kapel fra kirkegården. Det lå sådan ude. Der var åben trappe, altså fra ude fra kirkegårdsarealet, der gik vi ned en meget, meget lang trappe ned. Og så var der sådan åben ind til kapellerne, afdelingerne der, man kunne se, de lå derinde i kister, det vi mennesker. Jeg fik sådan igennem trappedør, hvor man kunne se. Men det var et godt beskyttelsesrum. Det var en meget dyb kælder. Men det var så dejligt vejr, så vi sagde, nej, vi kan ikke gå dernede, der solen skinner, vi bliver her oven for trappen.
Og så pludselig så hører vi jo lyden af en flyvemaskine, som lavede det her dykkerlyd ned, og så kan det også nok være, at vi fik fart på. Vi kom utrolig hurtigt ned af den trappe der. Nu skete der ikke noget på kirkegården alligevel, men altså, da vi kunne læse op det senere, og så blev der blæst af. En anden gang, der var vi oppe i, der lå et kæmpe monument derude i nærheden af kirkegården. Det var altså ikke selve kirkegården, men det var nabo til. Jeg husker ikke, hvad anledningen vi var der, men vi var nogle stykker, der var deroppe og lavede et eller andet. Og så blev der luftalarm, og så det bedste stopsæt i her der, det var den her kæmpe monument. Altså, hvad der blev lavet i Tyskland og den slags ting, det var jo lavet så solidt og så kolossalt stort og tungt og bump. Så der var jo nogle mure så tykke der, så man kunne, gik man op i luften der, og det var det bedste beskyttelsesrum, de havde der i nærheden. Så der oplevede jeg at komme op en gang. Denkmal der. Det var altså et mindesmærke fra en af de tidligere krige. Jeg husker ikke nu, om det var fra Napoleonkrigen eller hvem det var. Men det var i hvert fald en tidligere krig, at det var rejst. Og vi kiggede jo så lidt op af et par etager op, og så stod der mennesker alle vegne, og der var jo ved at trængsel. Så var der nogle damer, som var også kommet derop. Tyskere der, de sagde, de brokkede sig lidt over, for selvom vi gik i civilt tøj, kunne de jo godt se, at vi var krigsfanger. De var godt klar over, vi var godt klar over, hvem vi var. Men de synes jo, at vi som krigsfanger, vi kunne finde os et andet sted. Vi behøvede ikke tage deres gode beskyttelsesrum. Så det selv hun noget ud over. Så er der en herre ved siden af, også tysker, han siger, ja, sagde han, aber de sind alle Germanen. Og det var jo noget, der talte, at man var germaner af fødsel. Vi hører jo til de rene racer. Så derfor så kunne det nok tillæse sig, så skulle vi have lov at være i beskyttelsesrummet også. Og så sagde en af kvinderne, ja, men de sind alle så große. De sind dog alle så große. Ja. Men vi fik da lov at være i beskyttelsesrum dengang. Ja, altså i store hele kan vi jo sige, at vi havde jo det var jo en noget bedre tilværelse, vi havde der. Det var jo nok tvangsarbejde, vi udførte, men det var jo ikke særlig hårdt arbejde alligevel, og vi blev trods alt behandlet som